Ja, goddag, Kim. Ali. Er det dig, der sælger en kødsav? Hvad siger du? En kødsav? En kødsav? Ja, det har jeg til salg, det er rigtigt. Ja. Vil du købe det? Ja, jeg er interesseret. Men jeg har lige en enkelt spørgsmål. Ja. Jeg skal lige kigge på annoncen. Lige et øjeblik. Ja, jeg hænger på, det er fint nok. Der er jeg her. Ja, det er okay. Jeg vil spørge, om jeg kan klippe tidsmanden af med den. Om man kan, hvad siger du? Klippe tidsmanden af med den. Om man kan skære tidsmanden af med den? Ja. Godt, men jeg tror ikke, du er helt rigtig meget. Kan du det? Jo, jo. Nej, det tror jeg ikke, at man skal. Vi snakker lidt en gang. Hej.